Vi lever jo i en individualiseret tid, så vores udgangspunkt er været at sige, at vi bliver nødt til at tage udgangspunkt i dem som individer, altså som mennesker. På Buskelundskolen i Silkeborg er den pædagogiske tilgang lidt anderledes end på andre folkeskoler. Børnene skal naturligvis lære dansk og matematik som alle andre børn, men de skal også lære at ville noget med sig selv og træde i karakter. Målet er at opnå en såkaldt kvalificeret selvbestemmelse. Den pædagogiske grundidé har skolen hentet på Aarhus Universitet, hvor professor i psykologi Jan Tønnesvang har udviklet teorien om kvalificeret selvbestemmelse. Den kvalificerede selvbestemmelse giver ikke en kogebog. Den giver en strukturel, grundlagsteoretisk forståelsesramme, som man så skal tolke sin pædagogiske tænkning ind i. Kernebegrebet er altså kvalificeret selvbestemmelse. Ifølge Jan Tønnesvang har begrebet fire dimensioner. Udadrettet kvalificering handler om at lære de kompetencer, der skal til for at klare sig i den teknologiske verden. Det kan være evner inden for sprog og matematik. Indadrettet kvalificering handler derimod om at lære at reflektere over sit liv og kunne finde relevans og mening i sin tilværelse. Udadrettet selvbestemmelse handler om at udvikle sine sociale kompetencer og de evner, der skal til for at indgå som borger i demokrati. Og endelig handler indadrettet selvbestemmelse om at udvikle sin evne til at kunne mærke sig selv, sine følelser og sine værdier. Noget af det, som vi, når vi har samarbejdet med Jan omkring de her ting, så er det jo det, man kunne kalde barnets alsidige personlige udvikling, vi er interesseret i, når vi snakker om det her. Så det er ikke så meget lige nu, om det er tysk eller matematik, fordi det har vi selvfølgelig også, og det får de selvfølgelig undervisning i. Men det, vi snakker om, det er jo det felt, hvor vi siger, hvad er barnets personlige almene dannelse for noget? Og der er det, vi har brug for at kende dem som de individer, de er. For et barn er det vigtigt at være på vej til at udvikle kvalificeret selvbestemmelse. Fordi barnet, når det på et tidspunkt jo skal ud af skolen og ud og deltage i de større samfundssammenhænge, ja, så skal det dels jo være i stand til at kunne tage sig selv med på rådet i forhold til, hvordan det skal vælge, hvilken vej det vil gå. Men det skal jo også have tilegnet sig nogle kvalifikationer til jo faktisk at have reel mulighed for at kunne deltage i de sammenhænge, hvor det så kunne tænke sig at vælge sig hen. På Buskelundskolen er der ingen almindelige skoleklasser. Alle børn går på aldersblandede hold, og klasserne er erstattet af hjemmegrupper og udegrupper. Hjemmegruppen er børnens trygge base og består altid af de samme elever. Udegrupperne derimod er sat sammen efter børnenes evner, behov og interesser. Vi forsøger at lave en dagligdag, hvor vi laver hold på tværs af de her hjemmegrupper, vi nu har. De hjemmegrupper, de er jo så aldersintegrerede. Men når vi så laver hold, så laver vi nogle gange hold for dem, der er begyndt at læse, og nogle af dem, der er godt i gang med at lære at læse, og nogle af dem, der kan læse. Eller hvis det er op de ældste, så siger vi, nu laver vi hold for nogen, der vil skrive novelle på en måde, og nogen, der vil skrive novelle på en anden måde. Nogle skal måske arbejde med nogle færdige noveller, de Martin A. Hansen, de læser, og nogen skal selv lave nogle noveller ud fra noget, de har læst. Så beder vi børnene om, altså vi introducerer de her hold for dem, og så beder vi dem om at vælge, hvad for nogle hold de tænker, der matcher deres læring. Og ved de små bliver de selvfølgelig guidet mere, end ved de ældste. Jan Tønnesvang mener, at folkeskolen de senere år har haft et for ensidigt fokus på de kompetencer, der handler om at kunne klare sig i den teknologiske verden. Altså kompetencerne inden for f.eks. matematik og sprog. Det, der ligesom er glidet mere ud af opmærksomhedsfeltet, det er, at det er det spørgsmål om de øvrige sider af børnenes lærings- og udviklingsprocesser, som jo vedrører det her med, om de bliver reelt set i stand til at samarbejde med hinanden, om de reelt set udvikler kapacitet til at kunne forholde sig til med sig selv, hvad det faktisk er, de skal sige ja, og hvad det faktisk er, de skal sige nej til. Og det her med at udvikle disse kapaciteter er noget, som i mange sammenhænge lærerne må tage på deres, hvis det er nogle dygtige lærere, så kan de tage det på deres egne skuldre og prøve at gøre det, fordi det er ikke det, der bliver prioriteret fra politisk hold i forhold til skolen. At have en videnskabelig teori som baggrund for pædagogikken kan ifølge Jan Tønnesvang gøre det enklere at drive en folkeskole, der altid vil være kastebold mellem forskellige politiske dagsordner. Ved at få funderet sin pædagogiske tænkning i et grundlæggende begrebsapparat, så får man en platform, som gør, at man både bedre kan forstå og indtolke nye tiltag, og samtidig har en vis robusthed over for ikke bare at skal lave hele pædagogikken om, fordi der nu er nogen, der får nogle idéer om, at nu skal man lave skole på en anden måde. Det vil sige, at man på den måde robust gør skolen mod at blive det, som jeg så kalder en kænguruskole.
en kænguruskole, som ligesom hele tiden prøver at flytte sig efter de vinde, der blæser for, hvad skolen skal. Så vi forsøger at tilbyde en skole, som har mange forskellige læringsrum, hvor vi i løbet af den tid, de er her, så skal de blive dygtigere og dygtigere til selv at finde ud af, hvor skal de gå hen for at få den læring, der er vigtig for dem.